Det er ikke fedt at køre spritkørsel. Alle synes, at det er totalt åndssvagt. Unge og spirituskørsel, det er mænd, der kører spritkørsel. 8 ud af 10 gange er det sgu jer, drenge. Så forbinder jeg det med en ludgammel BMW med 200 ruder. Ja, jeg synes, det er så taberagtigt og så uansvarligt. Fuckruder, ærligt talt. Det var bare en ganske almindelig fest. Vi var bare fulde, og det var helt stensikkert, at han havde fået alt for meget til at køre. Han prøvede at overbevise mig om, at han havde helt styr på det, og det var lige meget, om han havde drukket for meget. Jeg kan ikke komme på et øjeblik, hvor det er i orden. Det går jo galt på et eller andet tidspunkt. Jeg synes virkelig ikke, det er sejt. Nej, jeg vil ikke have lyst til at være venner med en fyr. Jeg har ikke lyst til at være kæreste med en fyr, der har kørt spritkørsel. Tag da en taxa, det er lige meget. Så er det jo sjovere at komme ind til byen med 3 pæne piger i en taxa, end at køre derind alene. Så kan jeg godt vide, hvad der går igennem hovedet på sådan en. De tænker nok, at det handler om at imponere pigerne, og det imponerer overhovedet ikke pigerne. Det er ikke noget, man får os med hjem på i hvert fald. Vi er meget mere til bus og taxa, ikke? Det er i hvert fald ikke lige frem turneren. Der er lukket. Sørg for, at den her video kommer ud. Del den her video. Del den. Del den, like den, bare gør et eller andet. Den skal bare sidde inde på nethandlen. #stop sprit. Stop sprit. Stop spritkørsel.